Et fly styrtede ned i Amsterdam forleden, var det ikke de store medier, der var på pletten først. Det var Twitter, og i flere omgange har Twitter givet de store medier baghjul. Der var ikke gået meget mere end 5 minutter, før det her billede af flystyrtet ved Amsterdam lå tilgængeligt på Twitter. Billedet blev taget af et tilfældigt øjenvidne, der kørte forbi på motorvejen. Senere skrev et Twitter-vidne, som havde været inde i flyet for at hjælpe til, at der var plus minus 10 døde. På det tidspunkt rapporterede de fleste medier om 0 omkomne. Det er blandt andet disse situationer, som har fået visse eksperter til at tale om den hollandske katastrofe som et europæisk gennembrud for Twitter. Men det er faktisk ikke første gang, at Twitter giver de etablerede medier baghjul. Både ved nødlandingen i Hudsonfloden og ved terrorangrebet i Mumbai i 2008 var der adskillige øjenvidneberetninger. Under Mumbai-terrorangrebet forlyder det således, at der blev sendt omkring 80 øjenvidneberetninger hver 5. sekund via Twitter. Twitter er som Facebook og MySpace en social netværksside. Grundlæggende er Twitter det, vi kender fra Facebook som statusopdatering. På Twitter har man 140 anslag til rådighed for at fortælle verden, hvad man oplever eller laver i dette sekund. Et fænomen, som også kaldes mikroblogging. Flere kendisser har således også taget mikroblogging via Twitter til sig for at opdatere deres fans og venner på, hvad de går og laver. Den 7-dobbelte Tour de France-vinder Lance Armstrong fortæller eksempelvis, at han drak en kop kaffe for små 30 timer siden med formanden for den danske cykelunion Tom Lund og dennes kone Jeanette. Velkommen til Elisabeth Klastrup. Det er jo noget, der har fået de rige til at reagere det her, og de kendte, kan man sige, Lance Armstrong her har været ude at drikke kaffe med nogen, og det er altså kommet ud på Twitter. Hvad er det, Twitter kan? Jamen det, Twitter kan, det er, at det er en slags social nyhedstjeneste i sms-format, hvor du faktisk er i stand til at opdatere den her nyhedstjeneste alle steder fra, når som helst, ved hjælp af din mobiltelefon. Altså også på tidspunkter, hvor der måske heller ikke er et kamerahold til stede, så kan du bare sende besked fra din mobiltelefon, og så ryger det op på Twitter. Og det gør jo faktisk, at de folk, der... Altså man kan jo oprette en profil på Twitter, og så kan man så altså opdatere fra sin mobil, og så kan man blive sin egen private nyhedskanal, kan man sige det. Og der er selvfølgelig også nogle kendte, der så går ind og bliver en nyhedskanal, som for eksempel Lance Armstrong eller Stephen Fry, den kendte britiske komiker, der har omkring 250.000 followers på Twitter, så vidt jeg ved. Followers, hvad er det for noget? Jamen, followers er Twitters betegnelse for det, som man på Facebook kender som friends, altså de folk, der er interesseret i at følge med i, hvad man laver. Så hvis man er interesseret i at følge med i en Twitter-profil, så siger man, om jeg vil følge dig. Og så ved den, der så har profilen, om der er så mange mennesker, der følger mig og gerne vil læse mig. Vi har lige haft noget om kirken jo i Italien, men det lyder nærmest helt bibelsk, det her med followers. Ej, det tror jeg nok ikke, man skal tænke på. Det er nok mere et spørgsmål om, men faktisk ret præcis ved, hvor mange læsere man har, og hvor mange, der er interesseret i en. Okay, men hvad er det så det her? Der er jo så mange tjenester på nettet, kan man sige, efterhånden. Hvad er det her Twitter kan i forhold til alt muligt andet? Jeg tror, noget af det, som Twitter kan, det er, at det kan kombinere netop det mobile med en fælles webportal, hvor man så kan samle information. Netop Schiphol var et rigtig godt eksempel, hvor folk ligesom opmærkede alt det indhold, de sendte fra deres mobiler med tagget, altså betegnelsen Schiphol, og så kunne folk gå ind på ligesom at følge en kanal, der hed Schiphol, og så se alle de folk, der havde opdateret der. Og det er jo ret effektivt netop i en situation, hvor der er breaking news, og medierne måske ikke er nået frem endnu. Så hvis du skulle sige, hvor er det Twitter for alvor rykker, så er det der, eller hvordan? Ja, det er blandt andet den kombination af mobilen og den fælles webportal, og det, at du netop har den her ekstremt fokuserede tjeneste, hvor du har de 140 karakterer til rådighed, og så skal du bare sige det, du skal sige på meget kort plads. Er det også det, at man kan få lov til at snage en lille smule i andres liv, eller hvad? Altså, jeg tror på den måde, at Twitter er jo ikke exceptionel. Altså, den er sådan typisk Web 2.0 eller social medieservice, hvor du har den her kombination af, at du meget nemt kan opdatere, hvad du går og laver, og du kan meget nemt følge med i, hvad andre mennesker går og laver, og så pleje din lyst til at snage, men også din lyst til at dele viden og få viden fra andre. Men det er jo også det ultrakort format. Det er jo sådan sms-format nærmest. Bliver det ikke meget hurtigt banalt sådan, hvad laver du, jeg drikker kaffe, eller jeg er ude? Er det ikke banalt? Altså, det kan jo være banalt for nogen, men det er der også mennesker, der er interesseret i at følge med i, viser forskningen på den anden side, så er du også, slipper du for alt det her præstationsangst med at skulle skrive et eller andet enormt elegant og spændende, som man måske skal i et blogindlæg eller i en artikel her, kan du simpelthen bare gå direkte til sagen. Så det er godt mod præstationsangst lige faktisk? Altså det kan det i hvert fald være for nogen, tror jeg. Hvordan det? Kan du forklare det? Altså at du ikke behøver at have en
perfekt formet sætning, men at du ligesom bare siger, når man, altså jeg står her, jeg kan se, der er 9 døde, og det er ligesom den information, som folk er interesseret i at få. Ikke? Du er selv inde på, at, det, at alle har blevet deres egne nyhedskanaler og sådan noget med det her. Det lyder en lille smule opreklameret. Er det ikke bare en eller anden ny opreklameret dille, ligesom alt det andet var, da det kom frem, eller hvad? Altså jeg tror, at der er, altså sociale nyhedstjenester i den her form er kommet for at blive. Det kan godt være, at det ikke skal hedde Twitter om 2 år, så hedder det noget andet. Men det, at du faktisk har den her oplevelse af øjenvidende beretninger, der er meget autentiske, fordi medierne ikke har været inde over at formidle, hvad det egentlig er, folk fortæller om deres oplevelser. Det tror jeg er noget, som folk er interesseret i, fordi man har en anden oplevelse af autenticitet eller ægthed eller nærhed, eller det er et menneske ligesom mig, der oplever det her. Og det tror jeg, folk er interesseret i at høre. Meget, meget kort her til sidst. Hvis jeg nu skal være en gammel sur mand, kan der ikke være problemer i, at man sådan kan følges over det hele? Altså jo, men jeg tror også, det handler om faktisk, at folk skal være mere opmærksom på, men faktisk skal sætte ret mange stopper og blokeringer for, hvor mange der egentlig kan følge med i, hvad man gør, hvis man læser de ting, der står med småt. Mange tak, fordi du kom. Selv tak. Hvis I overtaler Iran til at lade være med at producere visse våben, ja, så dropper vi